Jo, der er vi jo så heldige. Vi har Suzuki Danmark i ryggen, og vi har Q8, Yokohama og Lysen biler. Så det har været en stor hjælp, og så har vi vores øvrige andre sponsorer, som I kan se her på bilen. Vores far har altid, han har altid været co-driver. Jeg kan ikke huske, han startede i nogen 70, tror jeg. Var det ikke sådan noget? Han er 77. 77. Han kører stadigvæk med Anders faktisk, teamchefen Anders Lysen. Og Kenneth, han startede i 2007 med at køre. Der var jeg så ikke så gammel. Jeg er lige 6 år yngre end ham. Men i 2010 eller sådan noget, der da han begyndte, eller der han kørte der, der begyndte jeg at komme med som servicemand. Da han begyndte at køre, der er ikke engang konfirmeret, tror jeg. Nej, det er jeg ikke. Nej. Så der, ja, jeg fik kørekort i februar 13. Der havde han jo allerede kørt Der har 5-6. du har været med et par år som Ja, servicemand. som mekaniker. Så det jeg kom ind via familien, kan man sige, så har vi bare kørt det videre. Vi har også kørt markræs og go-kart og alle de ting, man kan, og så støtter vi hinanden godt i det, synes jeg. Vi får både noget positivt ud af det, og også gasser hinanden lidt en gang imellem, så det tror jeg er sundt. Vi er konkurrencemennesker begge to. Da han begyndte at komme med ud og skrue lidt med mig, der fik han jo interessen for det, kan man sige. Men om man lige ved, at han kommer i en bil og kører på et tidspunkt og bliver god endda også, det aner man jo ikke, før man ser det. Altså, vi har jo været rigtig heldige at komme ind her hos Anders, kan man sige, som er total motorsportsfreak og har været det i mange år. Så han har hjulpet os i gang med mange ting. Lige fra at hjælpe os med sponsorer og få sådan nogle projekter her stablet på benene. Den er blevet gul og blå. Det Brøndby, er Brøndby-farver. Suzukis egen farver, så det håber vi lige, at man kan få kørt to mesterskaber hjem med her.